Hej YouTube, og velkommen til endnu en ny YouTube. Jeg rykker derfra her også med min controller stadig derovre. Min controller stadig derovre. Jeg synes bare, I skal lave lidt om nu. Og jeg er gået helt dragt. Simpelthen en fuldstændig helt dragt. Og hvis du kan se, der er et andet t-shirt indenunder, så kan I lave en lille bitte reklame. VNC, Vildbjerg Netværkscafé, og den er sort. Og det er da simpelthen en fuldstændig en hel dragt. Så man gemmer sig i mørket, det skal man jo ikke, men VNC står for Vildbjerg Netværkscafé. Det er en ting, jeg har været med til at pille lidt af, var derinde ud, og så renoveret til roligt, og så været med til at sætte op. Og det er været en god år. Jeg håber, vi bliver ved mange år endnu. Men det skal jeg om, jeg skal lige finde mig en kniv igen, fordi jeg har endnu en gang fået en ny hakke hjem igen. Lidt her. Og det her, det er altså slutningen, altså i december måned, der aftog den her. Og den her video kom først ud efter december, tror jeg. Det er årets sidste og 2021 pakke. Og den har været dyr. Ikke for dyr. Der har brugt noget, der er endnu dyr. Men nu prøver jeg at se, om jeg kan pakke den her. For det var faktisk rimelig godt pakket ind, vil jeg sige. Rimelig godt pakket ind. Og nu var jeg i gang. Hvad for et fragtfirma bruger jeg egentlig? For der er forskellige fragtfirmaer. Der er Galas, der er Fasnor, der er Dag, der er Bring, der er forskellige nogen. Hvis I spørger mig, Dag, de er okay, hvis de er package op. Det er Galas og Fasnor også. Hvis der derimod er hjem til en, så er de lidt anderledes, der vil jeg sige. Hallo? Sådan der er svindt af noget. Ved dag, hvis du bør med sådan en lille pakke, så kan jeg lægge ved din dør. På et eller andet tidspunkt, når den svindt høres. For snor. Hvis du ikke er hjemme, når du har leveret hjem til din adresse, så tager de den med, hvis du ikke er fuldmagt. Og så kommer den første pakke op dagen efter. Det gør GLS dog ikke. De leverer nemlig pakkerne formentlig samme dag, hvis kunden ikke vil hjemme, undtagen hvis der også er fuldmagt der. Hold da op. Med Bring, det kender jeg ikke helt, fordi jeg kun i det her år har leveret med Dag og PostNord og GLS. Nå. Hvad sagde den? Kan du komme lige ind igen nu? Nå, så lukker vi lige noget. I denne kasse her, der har jeg her et MCK M, men det er ikke hvilket som helst MCK. Dette her er, mine damer og herrer, MCK sort-rød, rød-sort, 1445, MZ 1445, jeg har 1444 og 1448 i MCK, og 1459 i MCK. Nej, det andet, det er faktisk det er Helion. Nej, det er det ikke engang. Hvad finder det? Jeg har 14. Det er Hobby Trade. Hobby Trade 1444 og 1448. Det er dem, jeg har. Og hvad har jeg mere? Så har jeg også så har jeg nogle lime, og jeg har MCK's røde 1449, tror jeg det er. Kan jeg lige gå og kigge på, hvad fanden. Ja, så har jeg nogle lime, og så har jeg en MCK banestyrelsen derinde også. I vaserinen, ja. Altså på en måde, så kan jeg skaffe mig næste år en længere vaserine, så jeg kan have en længere togsæt. For eksempel i træet, den står jo afkoblet, og med det skab der, to af dem, det kunne jeg se, inden jeg ser fedt ud, hvis det var sammenkoblet, ligesom min MRD'er og Y-togene der, og Lent, ja. Så jeg skal vælge min større vaserine, men jeg ved bare ikke lige det, hvor fanden skal den hænge den? Så må jeg pinde en af dem ned, og så bruge pladsen der. Men jeg kunne også godt tænke mig en vitrineskab, måske som elevator. Så tænker jeg, det skal han være derovre. Det kunne egentlig også have været rime, lige smart. Nå. Men her har jeg simpelthen MCK 1445. Wow. Wow, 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 wow.
Wow. Og er det var lugten. Altså, det første gang jeg lige lugtede det her. Det lugter godt, vil jeg sige. Den er ikke helt ny, den er brugt. Lyd, banegårdsmeddelelsen, Københavns Hovedbanegård. Yes, sir, tak for det, tak for informationen. Jeg får papiret ud. Sådan der, fordi der er nemlig den her med, og så er der på en måde, hvornår den er købt. Og det der med lyd, det er det, ja. Og så lige sådan på bunden. Yes, den er jeg heldigvis. Jeg kommer lige i sig. Jeg har lige glemt et kort sekund. Nå, jeg prøver nu at pakke den forsigtigt ud af dens kasse. Den var der. MZ1445. Den sætter jeg lige over på mit programmeringsbord. Sådan der. Nu, og ja, kom på rumænsbordet, ikke koblet på restbanen. Så pakker jeg lige det her forsigtigt sammen igen, for der er mere i den kasse. Der er mere endnu. Hvis I for noget tid siden kan huske, at jeg fik en vognsamme med tre vogne, altså to mellemvogne blå og en styrvogn blå. Gider du holde op med kat? Tak. Hvis I kan huske for noget tid siden, der købte jeg en vognpakke med to mellemvogne og en styrvogn. Med lys i. Med lys i, hvis jeg kan huske det. Kan I huske det? Det kan jeg godt. Sådan en blå vogn. Den skulle passe til mit blå MR-tog. Men jeg manglede nogen jo til den røde afdeling. Så var det, jeg heldigvis havde en af dem her. Og så købte jeg lige nogle andre PC-vogne sammen med brugte, nemlig sådan nogle to her. Og så fornede, og så gik der en ud igen, og kunne nå at skrive lidt op. Så bliver jeg så tagget af en kammerat, som finder MCK's styrvogn i rød, men jeg har lavet en. Jeg har lavet en, den står lige her. Den står lige her. Men jeg sagde så, at jeg kun bruge mellemvognene. Det fandt de så. Lige her. Tre styks MCK-vogne. To mellemvogn og en styrvogn. Men jeg hører sådan set ikke styre vognen. Men nu må man kigge efter, så er det samme logo på. Så det er lige det, om jeg skal tage dem. Dem her, eller sælge min gamle styrvogn videre, men den er jo har haft noget tid. Nå, der kan vi lige herover. Kassen der, lidt hernede, så kan katten få lov til at lege med den. Den kan lige gå ned i os. Sådan der. Så er det det her. Kører lige det her ned, det der hænger ind, så vi ikke ridser det. Så har jeg lige min kniv. Hvad fanden har jeg lagt den her nu? Kniv. Altså ja, den ligger der. Super. Ja, du har jo bare min kæmpe svætte. Hvis du vil lege i kassen. Den er så begyndt at gøre nogle andre. Det er sådan lidt, what? Det er på en måde okay. Så længe der bare ikke er noget op i den, så er jeg glad. Nå, lad os så se, hvad vi har. Vi har, bam, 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 AD, NSI, og vi har en BNO og en BNX vogn. What? Hvad fanden er forskellen på de to? Nå. Men det er mest styrvogn, jeg skal kigge på. For jeg har lavet én styrvogn. Har jeg lavet én styrvogn. Og den ser sådan her ud. Med en gul. Næsten. Jeg ved ikke, om det er. Akkurat main til min. Kan I se forskel på de to her? Jeg kan ikke se nogen forskel, kan I det? Måske skal jeg lige stå og kigge. Er der meget, den her i æsken her, den er flottere end den der? Eller er det fordi, den er nyere? Ned, kat! De hedder faktisk det samme.
som vi kan se. Så er vi ved at nævne det. Det gør de alle sammen. Gør de også det? Hvad med Helgens styrvognen? Hvad med dem? Altså, jeg kunne sådan set bare tage den her ud af den hæske her over en anden, som ikke har det der på sig. Hvad er det? Altså, det er jo samme vogn til næsten lige meget. Altså, sammen er det med de to her. Det er fuldstændig med til den. Men lige meget om den ene kommer den anden, 1,1 eller den anden kommer den anden. Bare de har det samme nummer. Så bliver han forhåbentlig. Ja. Altså, ligesom jeg kan finde dens styrbrugens kasse, nu er rådet lidt op hernede. Sådan der. Så fandt jeg den. Så fandt jeg æsken til min vogn. Forhåbentlig. 69. Altså logoet, det ligner meget hinanden. Nå. Men så kan vi tage styrvognen på den æske og få lov i den her i stedet for. Og jeg har også lige kigget til MC'erne imens, at den har fundet MC'eren, der kigger på lige om et lille bitte øjeblik. Lige om et lille bitte øjeblik, så kigger vi på det. Sådan der. Så er den ladeæske igen. Så jeg har det sådan nu. Altså, skal vi lige være enige om... Skal vi lige være enige om det? Det er begge to styrvogne. Skal vi være enige om det? Ja, det må jeg lige kigge på senere. Det kigger vi lige på senere. Eller det kigger jeg på efter videoen her. Nå. Men jeg fik også to mellemvogne med. Og nu kan jeg huske, hvorfor de, hvorfor de har forskellige navne. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at være til Langelandsfestival. Og den vogn har jeg fået. Plus en anden. Sådan der. Så nu har jeg den til det som vognsæt. Sådan. Og det er der. Men nu går jeg lige og lukker døren en gang til, for nu kan den endelig gå ud. Valg at gå ud. Og så sætter jeg lige min telefon hen til min styrecontroller, så jeg går lige over. Som sagt, min styrecontroller og to dollar her. Jeg kan lige se den næsten. Jeg sender lige for noget lys. Hallo? Nå, det er fordi jeg ikke har vandt den endnu, men jeg kan bare se, at den har fundet her. Rød lys, hvid lys virker. Nu bruger den her lidt til at se lidt mere, så kører vi lige så tæt på, vi kan. Så skal vi lige lidt tilbage igen. Der. Vi tester. Wow. Ja tak. Jeg har lidt min næse, så det må jeg undskylde. Han tager det godt op nu. Det lyder af til, at den er startet godt op. F2. Godkendt. F3 var godkendt. F4. Så bruger vi F5. F6. Den har ikke noget, så vidt I kan se. Måske gør den først, når den kører. F7. Så bruger vi F8. Åh, du er ikke lige det, sgu. Vi lader den lige starte op igen. Kom så trykke på stop, i stedet for på F8. F8. Ingenting der. F9. F10. 11. Næste. Yes.
Lufthavn lige godt. Okay. Jeg skal lige høre lidt tydeligere, derfor slukker lige motoren. For det er den her på sin sidste F-ting, det er... Som du sagde lige før, du havde på wrong, det der du går ikke over sporet. Prøv lige at sætte det store netværks i her også. Der, og så rykker jeg på toget. Forsigtigt. Herovre stedet på. Opstart som sagt. Jeg håber, I hørte det. Jeg kan høre det. Måske har han det fast, når den motion den sådan er i gang. Prøv lige at starte op igen til. Sidste forsøg, tror jeg. Vi siger det kun to gange, mens motoren er i gang. Det gør vi de andre ikke. Det gør de andre hjemme, så det ikke, så vil de huske det. Der er vel ikke 14-44. 14-48 gør det ikke. Men 14-44 har også noget andet, som 48 ikke har. Og det er Hobbit Trade, det er det en MCK. Er det ikke? Nå, fuck det. Yes. Den kører. Og så kan du skal være sidde og arbejde lidt med slæbeskruen. Eller ikke slæbeskruen. Koblingen på den. Og måske også en hjul. Nogle siger, at DC-hjul alligevel godt kan køre på AC-skinner. Kan AC-hjul så også godt køre på DC-skinner? Det ved jeg ikke. Det må jeg svare, at Santon var om. Jeg vil sige tak for, at I så med. Husk at like og subscribe. Husk at på klokken. Så ses vi igen til en nyere YouTube-video.